jeg tilmeldte mig familiemasteren, var jeg meget udfordret på at tage ansvar for de sådan mere destruktive og udfordrende ting i mit liv og i mit familieliv, som jeg synes, jeg led under, og som jeg synes, min familie var udfordret på. Men jeg tilmeldte mig også, fordi jeg var sindssygt nysgerrig og er en meget søgende menneske. Og så havde jeg taget en kæreste, som også jeg havde så lyst til at uddanne mig sammen med. Jeg har fået en masse dybe spørgsmål stillet til mit liv, som har gjort, at jeg er gået ind i en meget dyb refleksion over, hvad jeg egentlig ønsker og drømmer om. Og det sætter utrolig mange sådan forskellige processer i gang. Både på det ydre, men også på det indre plan. Og det er jeg utrolig taknemmelig for, og stadigvæk sådan dybt forbundet ind i. En kæmpe sådan, det er en kæmpe styrke at kunne stille folk dybe spørgsmål, som gør, at de rykker sig, synes jeg.